tager lidt tid. Jeg ville da godt, jeg filmede sådan en hel fodboldkamp, jeg sige. Eller ikke sådan en rigtig fodboldkamp. Fordi jeg jo egentlig bare så FIFA. Okay. Ja, det er jo helt fint, hvis det er bare lige spiser dem her. Det må jeg jo ikke. Nej, der er ostehops. Nej, ikke ostehops. Og nej, jeg vil ikke tage noget, som jeg kan tåle, okay? Fordi det er så købt. Nej, ikke ostehops. Derfor er man lige for trænet. Banan. Vent. Herne. Hvad fanden er det? Den har en der så skole. Ej, okay, nu stopper jeg. Kan vi ikke bare tage en af dem her? Det er grunden til, at jeg ikke skal være racistisk, for fanden. Ja, det er jo. Det var rigtig godt. Altså, hvordan fanden åbner man det her lort? Hej. Hej, mor. Jeg kommer lige med til en YouTube-video her. Wow. Nå, men som jeg alle sammen godt kan lide, så er det jo bare super nice at være med igen. Nu sker det igen. Ja, nu sker det bare igen. Nu sker det jo bare igen. Sker det jo bare igen. Sker det jo bare igen. Something you can buy is me. Jeg ved, at jeg har noget brød. Jeg vil have noget brød. Har vi noget brød? Det har vi faktisk, men jeg gider faktisk ikke rigtig at brød alligevel. Jeg tog den her med op. Men jeg ved bare ikke rigtig, om jeg købte. 3.
Og jeg skal altså ikke spise det hele. Nej. Kan man egentlig godt dø? Nej, det kan man ikke. Man kan ikke dø af hvidløg. Eller kan man? Okay, men hvor stor en bid skal jeg tage? Skal jeg bare tage hertil måske? Er det ikke fint? Dertil. Det er ikke, det er sådan en stor bid, jeg kommer til. Fint. Challenge and challenge. Kæmpe. Ej, for. Prøv at se der. Det er alt sammen hvidløg. Ej, jeg skulle bare have sagt, det var min tand. Jeg ligner det faktisk. Bare sådan. Jeg har lige tabt en tand. Ej, for. Jeg har ikke lyst. You try your best, but you... Jeg har ikke lyst. Stinker af pupu. 3, 2, 1. Gå for det, gå for det, gå for det. Jeg prøver lige hvidløg dernede, hvor jeg er klar. Okay, mand. Jeg er klar. 3, 2, 1. Og jeg tager så også lige den her med. Jeg tror, jeg vil løbe ud på toilettet. Okay, 3, 2, 1. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, hvor er det så ulækkert. Fuck. Ej, hvor stærkt. Ej, hvor stærkt. Okay, jeg skal godt have rejsen også. Okay, er I klar? Oh my. Det er fordi, nogle gange så bider jeg mig i læben, og så har jeg lige gjort det nærmest. Og så lige rødt derind. Okay, er I klar? Jeg skal virkelig bare se mig så for. Okay, men er I klar? 3, 2, 1. Okay. Fuck hjælp. Man kan i hvert fald sige noget. Jeg lavede i hvert fald ikke no reaction der, fordi og jeg har det også bare på fingrene. Der står, tror jeg fandme på plastret, der er flexible. Ej, hele min mund er ikke smager af hvidløg. Lad os se.
Hvorfor også med min far ikke? Han har fået sådan et kæmpe stort kort på lillefingeren. Lad os se, om de er flexebrød. Ja, det er det jo egentlig. Jeg skal tape hele mit ansigt ind. Og så skal jeg hive det af. Er I klar? Faktisk, jeg har faktisk et sov her med mig. Det skal jeg lige komme over, fordi jeg kommer til at krasse hul i dag. Det hele er væk nu? Jo. Okay, vi ses i part 5.